at vise, hvordan man åbner sin fil herinde i sliceren, og gør det klar til print. Det første man skal gøre, det er at trykke op på den her mappe her, og så finder man sin fil, og så trykker man åben. Så vil ens fil komme herned på pladen, og ligge pænt her. Det næste man skal tænke over er, om jeg har den rigtige printer. Så man skal være opmærksom på, at hvis man har flere forskellige printer, så skal man huske at vælge den rigtige. Så jeg vælger den her gang. Den her, den handler om, hvor tyk ens nozzle er, altså hvor meget plastik den spytter ud. Den vil automatisk sætte den på den, der er standard til printeren, så det skal man kun være opmærksom på, hvis der er en anden slags på. Men man kan gå ind og ændre det her, hvis behovet er der. 0,4 her er lige præcis det, vi bruger. Og så har man nogle standardindstillinger her. Her kan man vælge, om det skal være meget fint, lidt mindre fint, almindelig kvalitet eller lav kvalitet. Alt det her, det påvirker printtiden, så det vil sige, at laver man det super fint, jamen så tager det også længere tid at printe. Ofte mest af det, vi laver, er 0,2, bliver rigtig fint. Det kan sagtens lade sig gøre. Det her, det betyder, hvor stærkt det skal være, altså hvor meget der skal være fyldt op indeni. Det vil sige, hvor meget af hullet indeni skal være fyldt helt op. Så man kan jo vælge, hvis man skal have meget stærkt, at sætte det op. Eller også så kan man vælge at sætte det ned. 20% er langt de fleste gange virkelig fint, og der er ikke behov for mere. Og det vil selvfølgelig også påvirke printtiden, hvis man sætter det her op. Så 20 eller 10% er ganske fint i langt de fleste tilfælde. Så har man mulighed for at lave forskellige strukturer indeni. Der er den her standardindstilling også ganske fint. Man har også mulighed for at lave væggene tykkere eller tyndere. 0,8 er også i langt de fleste tilfælde fint. Har man nogle overhangs, altså ting, der hænger ud i luften, som man ikke vil kunne printe, så kan man vælge at sætte support på. Med support så får man nogle flere muligheder. Man kan vælge at sige normal support eller træsupport. Det er sådan to forskellige. Træsupport er nogle gange lidt nemmere at knække af. Og så kan man vælge, hvor det skal være hen. Om det kun skal være det, der rører ved pladen, altså det, der er hen over pladen, eller det også skal være, hvis der er overhængs inde i figuren. Er det en figur, der kan være svær ved at besiddende på pladen, så kan man også vælge den her adhesion. Så sidder det bedre på pladen. Det vil sige, at så laver den en plastikbund, som der sidder bedre fast. Min figur har ikke behov for de her, så jeg slår dem fra. Når alt det her er klart, så er den faktisk klar til at printe. Og så kan jeg trykke slice her. Så vil jeg nemlig slice min model. Og så får jeg et estimat på, hvor lang tid det vil tage. 9 minutter. Og jeg får også et estimat på, hvor meget jeg vil bruge. 1 gram, 37 cm. Når alt er, som det skal være her, så kan jeg gemme den direkte. Hvis jeg sætter min SD-kort til computeren, så kommer den her mulighed, Save to Removable Drive, som betyder, at den gemmer direkte ned på mit SD-kort. Sådan, og så får jeg mulighed for at ejecte den, og så kan jeg gå over til min printer og sætte den i gang.